Hej og velkommen til min anden episode. Ty er også med den her gang, selvfølgelig. Ja, det er min, jeg har også gang. TVG 0062. Ja, Ty, var det ikke noget, du havde fået bandicam også, så du kunne optage? Jo. Jo, så det havde vi ikke sidste gang, men nu, når vi er færdige her, så vil jeg selvfølgelig sætte linket til hans kanal ind. Så jeg skal se hans dårlige videoer. Jeg kan også se dårlige videoer. Okay, jeg vil så ikke lægge et link alligevel. Ty, du skal det der jernmalm der. Jeg har så sygt meget af det. Hvad for noget jernmalm? Det der. Det er sat ind. Jeg tror bare en lille smule lidt. Bare sådan en lille smule. Bare sådan en lille smule, bare det hele, eller hvad? Ja. Vi lægger noget miner. Det gør det bare. Hvorfor er miner? Jeg har så meget bullshit på, men jeg kan ikke bruge det til en skid. Du er bullshit på. Ej, desværre. Ikke helt. Ikke i forhold til dig. Det er ikke sådan, du har noget mad til alle tyre? Nej. Jeg kunne høre, du åd. Hvad? Jeg kunne høre, du åd. Ja, jeg bruger det for noget mad. Hvad skal der så ske i den her episode? Jamen, jeg tror vi bare vil lave videre for sidst. Jeg tror vi skal have lavet vores hus og... Du har ikke en skov? Jo, du kan bare skrive kit tools jo. Nå. Så får man et sæt. Et værktøj, hvis du kan sige det sådan. Vi skal have lavet den der. Det har du bare, Peter. Nu skal vi se. Sådan her. Du har heller ikke noget mad med. Nej, jeg åd det sidste lige før. Eller spiste. Jeg tror, jeg vil gå op og finde noget mad, så. Vil det være en idé? Okay, find også noget mad, og du må gerne tage nogle træ med hjem. Ikke også? Noget træ? Ja. Sådan lidt. Bare masser af mad. Jeg lader bare sådan. Like a diamond in the sky. For helvede, hvorfor smider jeg min ting? Fordi du er så dum. Hvis du... jeg troede lige, du havde sat sådan en private skilt på min chest. Det er så ondt, det her. Nej, jeg lavede bare en big fail her. Nå, godt nok. Du er en big baby. Desværre. Hvorfor ligger der altid æg hernede? Det finder en kylling. Har vi en kylling? Typelikon, du skal lige komme. Må jeg få et diamond sword? Nej, det er ikke det. Så gider jeg sgu da ikke komme. Det skal du. Au, seriøst, det var. Jeg har et andet liv tilbage. Der er fint, jeg står med en spade. Nej. Hvad ved du? Please, nej. Kan man ikke sætte private skill på døren? Egentlig. Er det noget? Jeg kan sagtens komme ind alligevel. Fuck. Fordi, Hvad vil du have mig til at gøre, Peter? nej, kan du bruge den nu? Kan du bruge min? Kan du bruge En min hvad? dør? Kan du bruge min dør? Nej. Okay, skal vi lige gøre sådan her. Peter, pas på, Ty. Gå med dig. Så så går jeg op og gør, hvad du sagde, jeg skulle til starten. Hvad? Ja. Nej. Ty, hvad var det? Hvad? Ty. Jeg synes, jeg ved ingenting. Jeg så det ikke engang. Nej. Der er en i verden. Shit, jeg troede lige, der var en i verden. Jeg vidste min liv. Jeg har med mad. Men det gør der hele tiden. Lad være med at sige, at jeg er fattig. Du er færdig. Nej. Skriver med dig. Vi har ikke brug for begge træ nu. Har vi det? Hvad? Vi har ikke brug for begge træ nu. Vi kan bare komme nogle træ. For helvede! For helvede! Peter, jeg dør. Hvor er du henne?
Jeg er oppe af ruin. Og for helvede. Intet tilbage. Du går bare op og trykker du back. Vent til det værste, mand. Ty bare. Det er skelet. Værste. Kom væk, Ty. Og du der røsling, badass. Han er pro, mand. Og jeg reddede dig, jeg stod også. Giv ham der, mand. Jeg fik en Der er bog. zombie. Nej, skelet. Ty, hvad skal Giv dig, Ty, pas på, skelet. jeg er vågnet. Ej, Ty. Jeg kan ikke ramme den. Det er bare nede. Jeg er vågnet. What? Sådan her. Ty. Peter, det kan du ikke være bekendt, det der. Ej, det var godt det der. Du har taget pro-star. Du smager mit diamond. Pas på, der er creeper derinde. Se hvad jeg for noget. Jeg går op og dræber vores kyllingbiler. Dræb creeperen først. Hvad for en creeper? Ja, den der står derhenne. Smartass. Fuck. Så står jeg heroppe og bliver gangbreak. Nej, jeg dør. Ja, det var det ikke. Men så fik jeg også min med. Hvorfor har jeg catflip? Sådan der. Så er jeg bare lidt pro igen, ikke også? Altså. Hvis den der creeper, så kommer herned, så falder jeg død om. Så type bare, hvad jeg lavede. Så lad det være. Stalker du mig? Okay. Sagde du vil have noget mad? Jeg finder mad. Vi er sgu ikke til 3 minutter. Jeg har noget 3. Min kise, så hvad med det? Private. Page 1203. 1203. Og hvad med en kylling? THYG 062. What? Hvad ved du? Vil du tjekke på til mig, eller hvad? Nej, jeg prøver også lidt private skilt på dørene. Nej, fint nok. Fint nu. Okay, lige 2 sekunder. Jo. Så jeg skulle alene igen. Undskyld, at der er så mange afbrydelser i samtalen med videoen. Vi er i gang med at bygge om i mit nye hus. Du skal lade pis. Sådan. Hvad? Du skal hele tiden lade pis. Ja, det ved jeg godt, men vi er så travlt. Du bor helt ude på land? Ja, nej, vi bor ikke på land. Og hvor fanden bor du så, med at spørge? Jeg bor i en lille flæk. Ja, jeg bor i en Jeg må ikke nej, det må sige, hvor du bor i. Nej. De er alle sammen, hvor du bor. Nu kommer de jo. Kommer de alle sammen med voldshæren. Hvad er du råd? Det er bare meget, at der er tit lag på den her server. Ja. Nu kan jeg ikke samle noget op. Lak. Der er der lak på serveren. Lag på serveren. Lak. Men jeg ved ikke med dig, Peter. Hvad? Hvor lang vil du gerne have dine videoer? Hvad? Hvor lang skal dine videoer være? Det bliver bare ufattelig langt. Jeg vil holde mine på omkring de 20 minutter. Så den er rigtig stor. Oh my god. Så er det ikke. Så er det sgu af igen, Peter. Hvad? Ja, det er nogle lorte, det er ham der ejer serveren med 5 lort. Og min FPS, de fucking lavt nede. Min er nede på 15. Jeg fandt åben meget pisse her. Hvad? Jeg er åben for alt muligt. Jeg prøver lige at afbryde. Så kommer jeg ind. Så kommer jeg på serveren igen. Så lagger det ikke. Så skulle der ikke. Sukkerrør! What the fuck? Hey du, sukkerrør! Ty, har du en fakler? Jeg har 3. Du bruger det? Ja, meget gerne. Har noget 3 i min kiste? Skal jeg med det? Jeg ser lige et private skill på din kiste, ikke også? Det kan du ikke for mig. Jo. Skal vi have nogle seeds med nu? Men hvad? Seeds? Nej, det er jo, det kan du godt. Nej, jeg skal nok selv tage 20. Du tager bare nogle fakler med. Jeg har 7. Det er jo ikke nok, nej. Jeg skal se. Fik du noget mad med? Jeg kan med at drikke gris og kylling. Nu skal jeg se. Og hvad?